Jeg arbejder blandt andet også med små skulpturer i ler, og jeg kan godt lide sådan nogle små fugle eller mænd her, I kan se, og fiske er jeg også meget optaget af at lave. Men det, der nok adskiller sig lidt fra det andre, de laver, det er, at jeg godt kan lide at bruge bladguld og bladsølv eller kobber, for at ligesom at give min figur en anderledes udtryk. Jeg arbejder også med koldt glas, og det her det er vinduesglas, som jeg synes, der kan noget helt specielt, at det kan blive materet. Det der nok også igen gør sig gældende med, at det bliver lidt specielt, hvis I kommer og ser mine ting, det er, at her er for eksempel brugt kyllingtråd og glasfiber og gummi og sådan noget på mine ting. Det gør, at det nok er lidt anderledes frem for så mange andre, der laver glasværker. Jeg håber, du har fået lyst til at besøge mig her i butikken, eller følge mig online. Kan du have en god dag.